Halløjsa, og velkommen til endnu en Assassin's Creed Origins video. Og i dag skal vi klare Sakhmet. Og jeg er sikker, at den der lorte gud ind, der vi skal dræbe. Hvor er min lille hest? Ah, det er vi gået. Ja, der skete faktisk lige en glitch, fordi at den er faktisk her. Fordi nemlig ved mig, der viste nemlig, at den var herovre ved, lige her, under jorden. Men det var den så ikke. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor den var der. Men så bliver det bare questen, og så virker det. Så hvis jeg har så problemer med det, så bare gør det. It's not good. Ah, fucking hyenas. Ej, ja. Halløjse. Lige inden jeg går i gang med kampen, så vil jeg bare lige fortælle, hvad for nogle ting jeg bruger. Jeg bruger Composite Bow, fantastisk våben. Jackal's Gaze, den bedste bue i spillet, my opinion. Conductor of Souls, rigtig godt svær. Watch Scepter, fucking god. Compendium, en af de bedste skjold i spillet. Firebomb, jeg tror ikke jeg får brug for den. Alt fuldstændig leveled up. Sick bitch kostyme, fordi jeg kunne være temmelig griner og smadre sick, hvis jeg havde kostyme, altså come on. Så ja, dem får man nok ikke rigtig brug for ildhesten. Jeg har alle skills. Har 6 den der. 6 Seer. Og 11 Warrior. Og jeg ved faktisk ikke, om jeg spiller på hard. Ja, jeg skal spille på hard, så det er sjovere. I hvert fald sværere. Så nu må bare se, hvor lang tid det tager, før jeg kommer ned ind. Så se jer. Da. What the fuck? Åh, der har vi den jo. Alright. Åh, der er den. Jeg må da gå i hesten, fordi... Det er faktisk ikke. Jeg gider bare ikke på sammen. Fuck dig. Gå i hesten. No. Here we go. Let's run. Come on, boy. Og der er hun. Hun er godt nok grim. What? Hun kunne ikke finde mig. Ah! Fucking Neil! Help! Fuck! Hun sagde faktisk ild til min skyde. What the hell? Og som alle de andre også, så skal man bare skyde ind lige i hjertet. Oh. Væk. Ah! No! Ah! Hun brænder mig fandme. Oh nej. Jeg tror også, man skal ud i det lort her. Jeg tror ikke, det er så meget blødt derinde. Åh, kæft. Hvor må man til at skyde? Haha, can't get a bitch. Det var hurtigt, jeg fandt ud af, hvordan man gjorde det. Okay. Som de gamle, så kom der nogle buddies. De ligner faktisk lidt mig. De er den samme hjelm. Hun brænder sin egen. Det er ikke så smart. Jeg flækker hende. Ja. Get fucking beaten up, man. Oh! God damn. Hvad er det for nogle angreb, hun bruger? Giv om. Ah, den kommer de her bøsse ud igen. Dø. Fuck, go.
Okay. Woo! Ah, please don't. Please don't. Get away from you. Oh, no. Up. Fuck. Let's give up. Whee! Screw. Oh, shit, just screw the fuck. I'm on fire. Oh shit. All right. Fuck. Here we do. Okay, let me low chain through for just right there. Please don't kill me. Oh, I'm just glad you smiled him out. Oh no, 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 please don't, please don't, please don't, please don't, no. Okay. Sound out. God, he says. Gonna do today. Oh hell no! Click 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 click. Ah, still the situation's mode. Every time I win, I get some screenings. Hatte, little killing. Og så han klar med den motherfucker. At the segment skulle. Af ens egen minion, eller hvad vi skal kalde det. Yubi. Nå. Jeg tror bare, jeg vil sige. Bye bye!